Halløj med jer. Jeg var ude og holde lidt foredrag for ikke så lang tid siden, og så er der efter foredraget en kvinde, som stiller mig et spørgsmål. Og hun stiller et spørgsmål til det her med at få planlagt at ride og være motiveret. Og så siger hun, ja, nu er jeg jo plus 30 og har børn og familie, og det er bare ikke altid, jeg kan nå at komme ud og ride. Og så kan jeg også svare, at jeg er også plus 30, jeg er faktisk plus 40. Jeg har også 3 børn, så jeg kender godt problematikken i det der med, at der bare er nogle tidspunkter, hvor man ikke rigtig kan nå at få reddet, og hvor det bare ikke er nemt at få alting til at passe ind. Men noget af det, som jeg gør, det er, at jeg altid sørger for at have min ridning i kalenderen. Og jeg har den i familiekalenderen, sådan at alle kan se, hvornår jeg er ude at ride. Det betyder både, at alle er informeret. Det betyder også, at jeg har sagt, at det her, det er så vigtigt, så det kommer i kalenderen. Så det er ikke sådan noget, jeg gør, når jeg får tid. For det hører jeg tit kvinder, der har fået børn, tale om, at så kan jeg ride, når jeg har tid. Men come on, girls, prøv at høre. Vi kommer ikke ud at ride, når vi får tid, for vi får ikke tid. Når vi har børn, så har vi ikke noget tid. Tid, det er noget, vi har 24 timer af i døgnet, og dem skal vi prioritere og forvalte på den måde, som vi finder bedst. Men det betyder, at hvis det betyder, at du i en periode, mens du har mindre børn, tænker, at jeg kan ikke få reddet det, som jeg gerne vil ride, så er det også fint. Men så er det den beslutning, du skal træffe. Så du må sætte dig en realistisk forventning, der hedder, at man kan ride 2 gange om ugen eller 3 gange om ugen, så er det det. Og så er det fint nok. Fordi hvis du har en forventning om, at du skal ride 5 gange om ugen, og så du kun får reddet 2 gange om ugen eller 1 gang om ugen, så er du bliver enormt demotiveret. Hvis du så ovenikøbet har en hest, som kræver, at som bliver trænet mange gange om ugen, og du ikke kan gøre det lige nu, jamen så har du sat dig selv ind på vej til fiasko. Så derfor så handler det i høj grad om at træffe en beslutning om, hvor meget vil jeg egentlig? Altså, hvor meget kan jeg? Hvad er realistisk for mig? Og så få sat det ind i kalenderen, så du sikrer dig, at du rent faktisk også får tid til at ride, og at du får prioriteret at ride, sådan som du gerne vil. Så sæt dig ned og træf en beslutning om, hvor meget du vil, hvad du kan, og så få det i kalenderen, så er du sikker på, at du får det gjort, og du har fortalt din familie, det her, det er vigtigt på linje med at gå på arbejde, eller vaske op, eller hvad der nu ellers skal gøres. Så jeg håber, du kan bruge mit råd til noget, og så bare ønske dig en dejlig dag, og prøv lige at se, solen skinner, fuglene synger, alt er godt. Ha' det godt.